Velkommen til Sanders Talkshow. I dag er det et interview, vi skal have med en person, der er blind, men alligevel siger, at han kan læse bøger og forstå dem. Jeg er ikke blind. Ved I, hvor Gudehårbrødet er? Hvor hvad? Gudehårbrødet er? Det må være... Ja, men der er jo kommet, du kommer helt til at skylde, som du kalder. Hvorfor? Du kommer til et helt forkert sted. Du skal... fordi jeg skal hen til lokale 46. Ja, vi har ikke lokale 46 her ved Nejlen. Du skal køre 43 km syd, og så er du der. Herfra. Altså. Okay. Så går jeg igen. Vi har to lokaler, to stykker. Nord og syd, og nord ligger her, og til syd ligger 43 km. Okay, jeg kører. Nå, men skal jeg fortælle om min bog? Ja. Altså, den her bog her. Jeg kan mærke på, at du er stadig interesseret i, hvad jeg fortæller. Jeg er interesseret. Jeg sidder og lytter. Hvorfor er det så mig, jeg skal spørge, om du vil høre om min bog? Okay, jeg vil meget gerne høre om min bog. Nej! Nå, ja, det er en bog om... Du kan ikke huske, hvad min egen bog hedder, men altså... ja, jeg kan fortælle, at jeg har skrevet nogle rim op, som jeg håber rimer. Jeg er ikke helt sikker. Det er sommer, natten kommer og går bort i færdig fart. Er det her filmstudie? Altså, det er ikke et acting-studie, hvor vi skal lave en Chuck Norris-film. Det er et talkshow-program. Det står højt og tydeligt ude på døren. Talkshow. Optaget. Optager. Og så står der på. Ved I, hvor filmstudie er? Ja. For lige når man er person, så skal jeg vise dig det besætter. Hvis du er der først, stiller dig her, ikke? Hvis du stiller dig cirka her. Og så stiller du dig sådan her. Og flyt dig, måske. Nu viser jeg dig, hvilken retning du skal gå. Har I noget her? Ja, vi prøver lige igen. Den retning. Du går bare lige ud til langt og rækker, og så går du til den. Og pas på døren og trinnet! Nå, nu skal jeg læse videre om min bog. Ja, det kunne være rigtigt. Det rimer ikke helt, men altså. Det er sommer, natten kommer og går bort i vældig fart. Bier summer, eller brummer efter. Og så kan jeg ikke finde på mere. Bilgaver. Ja. Så har jeg noget herovre. Noget om kammermusik. Men det er jeg ikke helt færdig med. Her er en. Noget om mandsmod, ja. Nej, jeg kan mærke, at du ikke er interesseret i det. Jeg går bare nu. Nej, jeg vil interviewe dig. Jeg går nu. Nej, jeg går. Jeg har kun gået 3 minutter, altså. Det er jo ikke færdigt, jeg. Og hvad sker der nu? Ved du, jeg tror, det Hvad? og det tog med gamle ting. Ja, stop! Den går ned ad gangen, nej, du kan komme. Og så går du til højre. Og så går du hele vejen igennem det rum, og så ind i det gamle trædør. Og dernede, der er det rummet. Hvor mener du? Nej. Det er sjovt. Jeg skal få den pistol nu. Kameramand, kom ud. Den virker hver gang. Der kommer bare et billede af jer. Jeg går. Jeg gider det ikke. Og hvad?